Det er Rena Haug, der fortæller historien. Rena Haug var både i og for sin tid en meget kontroversiel figur, i det hendes holdninger og hele livsindstilling lå meget langt fra det pænere selskab, hun tilhørte. Hun var nemlig ikke kristen, stod på kvindernes ret til at indtage væsentlige stillinger i samfundet, og hun var nærmest socialist. Hertil kom, at hun dyrkede motion i en helt anden målestok, end andre kvinder gjorde på hendes tid. Blandt andet var hun en meget ivrig og dygtig svømmer. Det fortælles, at hun en dag var svømmet så langt ud i sundet, at nogle mænd på land blev nervøse, tog en båd og roede ud efter hende. Da de nåede hende, afslog hun al tanke om hjælp, i det hun knejsede med nakken og sagde: "Jeg er konferensrådinde Haug, og jeg svømmer." Smukt er her, ikke sandt? Vi boede i huset her, sommer efter sommer. Jeg elskede stedet. Min mand gjorde det også. Han skrev digte om herlighederne. Jeg nød dem bare. Nej, forresten, jeg skrev nu også nogle romaner. En af dem var ikke så ringe. Men når man tilhørte det forkerte køn, var det svært at blive anerkendt. Vi var ikke alene herude. Andre mennesker af det pæne selskab holdt også til her om sommeren. Blandt andet gjorde familien Collin det. De ved, den familie, der servicerede H.C. Andersen det meste af hans voksne liv. Han brød sig nu ikke om stedet. Fandt som ældre det for koldt og blæsende. Faktisk kaldte han Hellebæk for Feberkysten, dødsejlernes by, vindenes hjørne, det sjællandske Grønland og doktorens levevej. Det lyder lidt hårdt, men er faktisk morsomt. Han kunne jo noget med ord, den gode Andersen. Nej, Andersen brød sig ikke om stedet. Alligevel skrev han en lille sang, som de fleste vil kende, om et lille hus med skæve vægge og en rødkindet ung mor og en kat, der skyder ryg. Lige siden har man diskuteret, hvilket hus ved vejens bugt, der var det rigtige. Mens vi er ved de ting, den gode Andersen ikke brød sig om, må jeg nok også lige nævne mig selv. Jeg var ham for aparte. Ja, undskyld, de ved jo ikke, hvem jeg er. Jeg er gift med digteren Carsten Haug. Han digter, og jeg går ture. Og jeg svømmer. Det er der ikke så mange damer, der gør, så folk snakker om mig. Men det gør mig ikke noget. Det generer derimod min mand lidt. Jeg svømmer meget, og jeg svømmer langt ud. Jeg elsker at se ned i det bundløse hav. Men man kan jo ikke svømme hele tiden. Når jeg ikke svømmer eller skriver, går jeg ture, lange ture. Og den tur, jeg holder mest af, den går op til dammene. Dammene, Bondedammen, Mørkedam og hvad de alle sammen hedder, er de smukkeste damme og søer i landet. Idylliske, drømmende, malet mange gange, men de er også lumske. Mange en forført pige er gået i den, men det skal vi ikke tale om i dag. Det er for trist. Vi vil hellere tale om den kraft, der altid har boet i dem. Det var Frederik den anden, Christian den 4.s far, som begyndte at udnytte vandkraften til produktion. Christian den 4. fortsatte, og han satte fuld kraft på fremstillingen af både jern og kobbergrej. Ikke overraskende, for hvad har den mand ikke sat gang i? Han skulle bruge våben, men han skulle også bruge kobberting. Så til det ene og så til det andet formål. Blandt andet fik han lavet sig et par sko i kobber, beregnet til at tage fodbad i. Og han fik også smedet et utal af forskellige jernsager til mange af sine bygninger. Blandt andet fik han lavet dette smukke gitter, der sidder op på Rundetårn.
For Christian gik det dog op og ned. Det samme gjorde det med produktionen her. Han prøvede ganske vist at få sat skik på den. Eftersom med arbejdet på hammermøllen en tid lang helt slet står til, der skal du med samme mølle indseende have, at de som forretter noget, at de efterkommer deres skyldighed. Jeg ved ikke, om det hjalp. Måske gjorde det. I alle tilfælde var våbenproduktionen det centrale. Og her i Hellebæk lavede man mange våben, flere 100.000. Man fremstillede rytterkåre, flintmusketter. Man lavede flere forskellige typer geværer. Blandt andet lavede man nogle såkaldte negergeværer. Det var ret enkle geværer, der blev brugt som byttevarer for slaver på Guldkysten. Guinea hedder området i dag. På fabrikken smidede man også de lænker, slaverne blev lænket med, når de fra Afrika blev sejlet over til de vestindiske øer og byttet for råsukker. Ikke rart at tænke på. Efterhånden fremstillede man også mere moderne musketter og karabiner, og til sidst lavede man efterligninger af Remingtoner. Jeg bryder mig ikke om våben, men de har nok været nødvendige. Og våbnene betød mad til mange munde. Her i husene boede mestrene, svendene og deres hjælpere, koner, børn, hunde og høns og svin. I dag er de mere pudsede og nette, end de var på min tid. Vi kaldte dem for tallerkenrækken. Det gik op, og det gik især ned for landet gennem mange år. Og det gjorde det også for virksomheden. Svenskerne kom, og svenskerne tog. Først 100 år senere begyndte de igen at gå godt. For en ny mand kom til. Han havde et ganske almindeligt navn, Hansen. For han var borgerlig, men han blev rig og lod bygge et hus. Et af de smukkeste, jeg har været i. Næsten et lille slot. Mit fyndord, det jeg lod sætte på frontespisen på nordgavlen, lyder så her. Hidtil har Herren hjulpet, men jeg hjalp også i al beskedenhed til. Herr Hansen solgte på et tidspunkt stedet heroppe for at købe sig et almindeligt gods. Måske mente han, det var nemmere at drive et gods med store marker og grønne enge end en våbenfabrik. Og nu konkurrerede 2 af landets rigeste mænd om at købe våbenvirksomheden. Den ene hed Klassen, den anden Schimmelmann. Begge havde de tjent deres penge på at sælge våben og levere mad til kongens hære. Og af krig bliver man som bekendt rig. Schimmelmann vandt slaget om Hellebæk gård, men hans metode var ikke synderlig fin. Det blev dog Schimmelmann junior, der fik mest glæde af gården og omgivelserne. Hør, hvad han skrev til en ven. Du kan ikke tænke dig noget mere henrivende sted. De forskelligste, de mest romantiske naturscener er her forenet. Gården ligger ved bredden af havet, der uophørligt er bedækket med skibe. Lige overfor ligger Sveriges klipper. Søger du en ensom eller rolig plet, kan du blot gå ind i skoven, der gemmer på en rigdom af søer. Er du træt af dem, så vil begge opleve dig med deres rislen. Se ud og se et fuldkommen henrivende landskab. De fine vandrede, arbejderne lavede geværer, og de skulle afprøves.
Og det skete i proberhuset, og det lød højt. Det generede dog ikke. De fine vandrede dog ikke rundt hele tiden. De holdt også fester, herlige fester. De holdt som også en 3-dages sørgefest for den store tyske digter Schiller. Der var bare det ved det, at Schiller slet ikke var død endnu. Det var det skøre spektakel til digteren Jens Baggesen, der græd for ved den lejlighed. Uvejrstider kendte egnen og dens folk nu også godt til. Både da svenskerne hærgede på Gyngehøvdingens tid, og da en stor engelsk flåde ankrede op uden for Hammermøllen den 29. marts 1801. Den sejlede dog videre dagen efter, og i dagene efter den 2. april, den dag englænderne slog danskerne inde på Københavns Red, svømmede mange døde i land heroppe. De blev begravet på Strandvaskerkirkegården ved Majorgården. Denne skændsel ville nogle karske og tapre folk ikke finde sig i. De gik i gang med at genere englænderne så godt de kunne. Nogle af dem tjente ovenikøbet gode penge på det, de fik fingre i fra englændernes skibe. Alligevel var det træls, og for at få det til at løbe bedre rundt, begyndte man også en strømpeproduktion heroppe. Det hjalp lidt på økonomien, men nogen rigtig god forretning blev det dog ikke. Landliggerne, som der kom flere af, dvælede og vandrede. Det var jo så romantisk. En af dem var min tids store stjerne på teatrets himmel, Johanne Louise Heiberg. Hun har dog aldrig været min hjerteveninde. Hun synes, jeg var lidt sær. Hun og gemalen boede på kroen en sommer lang. Jeg mener, det var i sommeren 1847. Herr Heiberg studerede, mens fru Heiberg vandrede. Og hør, hvad hun mente om egnen. Og hvilken nydelse at vandre her i denne vidunderlige egn. Hvis der noget sted på jorden findes dryader, der må det være i Hellebæks lyse, pragtfulde skove. Jeg gik her i et fuldstændigt sværmeri over denne egns henrivende skønhed. En dag kom hun til en lille hytte, og i køkkenhaven ved huset så hun en høj kvindeskikkelse humpe rundt med en krykke under den ene arm, mens hun gravede i jorden med den anden. Kvinden brast i gråd, da fru Heiberg talte til hende, kaldte sig selv elendig, og fru Heiberg fik ud af hende, at hun havde frygtelige smerter i sit ben. Fru Heiberg tog benet under behandling og kom også ind på livet af Ane, som konen hed, og fru Heiberg kom frem til, at Ane var selveste mor Karen. Konen fra Elverhøj, skrevet af ægtemanden Johan Ludvig Heiberg. Mens fru Heiberg boede her i Hellebæk, drømte hun om Amager og skrev på sin vaudeville En søndag på Amager. Og den hunde gør mig så lykkelig. Alt i verden kan jeg gøre nu for dig. Jeg er lykkelig, som jeg var i himmerig. Os, der kommer herop om sommeren, tror altid, at de lokale er glade for os. Det ved jeg ikke, om de er. Måske nok for vores penge, men ellers... Efterhånden kom der rigtig mange sommergæster, for ganske mange var kommet til at holde af naturen heroppe, og de ville godt væk fra byen. Flere af min mands digterkollegaer, blandt andet den flyvske Holger Drachmann, kom herop, og han skrev også herlige digter om egnen og lyset, den sagte høstlige vind og de faldende blade. Han rådede folk til at tage herop netop når bladene faldt. Tag dig ud, skrev han, når det brune løv drysser over Skåningedammen eller Bondedammen. Fordyb dig i Teglstrup Hegn, hvor den ene dam er skønnere og blidere end den anden, og hvor de alle sammen blinker under den skyede himmel mellem træstammer og sil som en række perler dragende på en snor.
Ja, og så var der ham her. Han kunne trylle. Der kom også en sværm af malere. De svang rigtig penslerne og prøvede at holde fast i idyllen. De malede dammene, de malede blomstrende marker, de malede de snodede veje, de malede havblik og storm. De malede også nogle af de mennesker, der boede heroppe. De holdt mest af idyllen. Den prøvede de at fastholde på lærrederne. I virkeligheden så det nok lidt anderledes ud. De snodede veje blev til bredere veje. De tomme veje blev til fyldte veje, hvor biler, motorcykler og lastbiler trængtes om pladsen. Især om søndagen kunne det være slemt. Selvom der kom flere og flere københavnere herop, så fortsatte våbenproduktionen på fabrikken med næsten uformindsket kraft, eller skal vi sige med konservativ kraft. For man producerede længere end alle andre våbenproducenter gammeldags forladegeværer, og det var ikke smart. Så i 1870 blev det et farvel til våbnene. Det var et frygteligt chok for de ansatte. For nok havde man haft på fornemmelsen, at det ikke gik så godt, men derfra og så til en lukning var der ingen, som havde haft fantasi til at forestille sig. De fleste arbejdere rejste, for det, der nu skulle fremstilles ved hjælp af vandkraften, var tekstiler. Hellebæk Tekstil- og Tæppefabrik hed den nye virksomhed. De gamle bygninger kunne ikke anvendes, så der blev bygget en helt ny fabrik efter de allernyeste principper. Men det gik rigtig godt, så der blev også penge til at bygge flere arbejderboliger. Figaro blev de kaldt, fordi der engang havde ligget en dansehal her med dette navn. Husene var bestemt ikke luksuriøse. En bolig bestod af en lille bitte stue og et murstenskøkken. Det gik op, og det gik ned for fabrikken. Kriser af den ene og den anden art gjorde det vanskeligt, men fabrikken overlevede, og det var godt, for den var det økonomiske grundlag for byen. I 1929 var det ved at gå galt, i det fabrikken brændte. Den største ildebrand i mands minde, kunne Helsingør Dagblad oplyse. Fabrikkens hovedbygning med maskiner, magasiner og lagre, alt blev totalt ødelagt. Men heldigvis var forsikringen i orden, og en ny, moderne fabrik blev bygget. Alt gik godt indtil den tyske besættelse af Danmark i 1940. Under den blev den gamle bomuldsfabrik ved Bondedammen, der i disse år tjente som lagerbygning, saboteret. Alligevel klarede fabrikken sig frem til 1977. Så var det endelig slut. Bygningerne blev nu bygget så meget om, at det er svært at begribe, at de faktisk er den gamle fabrik. Men det er det nu. Det gamle ligger inde bag ved de nye mure. Der var også gang i noget andet, nemlig sommervilla-byggeri. Nogle blev udstyret med tårne og spir, nogle var privatboliger, andre hoteller, prægtige eller latterlige. Døm selv. På et af hotellerne boede der engang en ung tysk digter. En af dem, der skulle blive stor og verdensberømt. Thomas Mann hed han.
Han blev her til langt ud på efteråret, og han lod sin romanhelt Tonio Krøger opleve det danske efterår for fuld kraft. De grå bølger krummede nakken som tyre og jo rasende ind mod kysten. Og han sank hen i den evige, buldrende, bedøvende larm. Ordene kan man finde i den store novelle Tonio Krøger, som stadig er værd at læse. Sommergæsterne levede deres liv, fabriksarbejderne deres, og så var der landarbejderne og fiskerne, nok de oprindeligste indbyggere på egnen. Landarbejderne var nok de mest tilfærdige. De boede i deres små huse, de sled på deres små jordlodder, de sled for herremanden, de sled hele deres liv. Nogle af deres huse står endnu, de fleste er dog revet ned, ligesom Petermannshuset. Det gik til i 1960. Et hus, der i dag er fint og pudset, er Anes hus. Det har nu også haft andre navne, og det var her fru Heiberg fandt Ane. I Karens hus boede gennem en meget lang årrække, nemlig i mere end 40 år, Jørgen og Marie Madsen. De fik 9 børn, hvoraf de 2 døde. Han arbejdede for Hellebæk gård og tjente 2 danske mark, og hun hjalp til. Fiskerne var anderledes. De levede også hårdt, satte næsten dagligt livet på spil, og hvis de ikke gjorde det i den daglige dont, så gjorde de det, når de bjergede sømænd og skibslaster. Man organiserede på et tidspunkt et bjerget lav, og var man medlem af et sådan, skulle man møde op, hvis et skib var gået på grund eller forlist i en storm. Man kunne godt tjene gode penge på dette arbejde, men det var livsfarligt. Vi finder mange skæbner heroppe på kysten, og skal vi sige, mange hårde skæbner. Højt oppe på banken ligger kirken. Den er faktisk ikke særlig gammel. Før den blev bygget, måtte befolkningen tage til takke med kapellet på Hellebæk gård. Ikke at der var noget i vejen med det, men det var jo grevens. Og folk heroppe ville gerne have deres egen kirke, og ikke grevens. Det fik de så. På et tidspunkt begyndte folk for alvor at fotografere. Man fotograferede næsten alt, hvad man så, og man klistrede billederne på pap, og så var de blevet til postkort. Og Hellebæk og Ålsgård blev kendt viden om. Det sagde folk heroppe i alle tilfælde til sig selv.
Mange af de gamle huse faldt, når der skulle gøres plads til de mange automobiler. Ja, dem kendte jeg jo ikke til, men de kom. De forlangte, at man tog hensyn til dem, og mange sagde, at nu røg idyllen. Men den har overlevet. Idyller er heldigvis sejlivede. Man byggede også nyt, og folk flyttede herud og boede som også om vinteren i vindenes hjørne. Så var her heldigvis fredeligt i mange år. Men i 1940 blev Danmark besat. Tyskerne kom også til Hellebæk og Ålsgård, og der skete meget, både lykkeligt og ulykkeligt. Lykkeligt, når folk herfra fik hjulpet jøder og modstandsfolk til Sverige. Sørgeligt, når nogen blev taget af tyskerne. Under 2. verdenskrig blev Hellebækgård brugt af besættelsesmagten. Efter krigen overtog Københavns magistrat Hellebækgård, og de smukke bygninger kom til at rumme det kongelige opfostringshus, også kaldet Skorpeskolen. Her kunne dygtige, mindre godt stillede drenge gå i skole og komme i gang med en uddannelse. Det er stadig et af de smukkeste huse, jeg kender. Nutidens travlhed med den støj og udstødning kan godt skræmme herligheden en anelse. Men så skal man, som jeg altid gjorde, blot gå ned forbi den gamle hammermølle, slå et slag om en dam eller to, indsnuse duftene og lytte efter, hvad træerne hvisker til hinanden. Og så har man genvundet sin sjælero. Min mand skrev engang et ganske smukt digt til stedet her. Et digt, jeg godt kan lide. Alferne vej over lysbroen finder, leger med måneskin, med luft og med hav. Kronborg jeg ser med de glimtende tænder, knejsende stolt over seglernes grav. Langsomt nedstiger den dalende måne, solen forjager den flygtige sky. Nærmere skuer jeg Sverige og Skåne, venskab fornys, når tågerne flyr. Herlige strand, med vor oldtid fortrolig, fremtidens syner dog ligger dig nær. Kunne jeg vælge på jord mig en bolig, visselig tror jeg valgte den her.